skyggen. I de hede lande, der kan rigtig nok solen brænde. Folk bliver ganske mahognibrune. Ja, i de allerhedeste lande brændes de til nære. Men det var nu kun til de hede lande, en lært mand var kommet fra det kolde. Der troede han nu, at han kunne løbe om, ligesom derhjemme. Jo, det blev han snart vendet af med. Han og alle fornuftige folk måtte blive inde. Vindueskodder og døre blev lukket den hele dag. Det så ud, som om hele huset sov, eller der var ingen hjemme. Den smalle gade med de høje huse, hvor han boede, var nu også bygget således, at solskinnet fra morgen til aften måtte ligge der. Det var virkelig ikke til at holde ud. Den lærte mand fra de kolde lande, det var en ung mand, en klog mand. Han syntes, han sad i en glående ovn. Det tog på ham. Han blev ganske mager. Selv hans skygge krøb ind. Den blev meget mindre end hjemme. Solen tog også på den. De levede først op om aftenen, når solen var nede. Det var en ordentlig fornøjelse at se på, så snart lyset blev bragt ind i stuen, strakte skyggen sig helt op ad væggen, ja, helt hen ad loftet. Så langt gjorde den sig. Den måtte strække sig for at komme til kræfter. Den lærte gik ud på altanen for at strække sig der, og alt som stjernerne kom frem i den dejlige, klare luft, var det for ham, som om han kom til live igen. På alle altaner i gaden, for i de varme lande har hvert vindue en altan, kom folk frem. For luft må man have, selvom man er vant til at være mahoni. Det blev så levende op og nede. Skummerne og skrædderne, alle flyttede ud på gaden. Der kom bord og stol, og lyset brændte. Ja, over 1000 lys brændte, og den ene talte, og den anden sang. Folk spacerede. Vognene kørte, æslerne gik, klingelingeling, de har klokker på. Der blev lig begravet med salmesang, gadedrengene skød med troldkællinger, og kirkeklokkerne ringede. Jo, der var rigt nok levende nede i gaden. Kun i det ene hus, som lå lige overfor, hvor den fremmede, lærte mand boede, var der ganske stille. Og dog boede der nogen. For der stod på altanen blomster, der groede så dejligt i den solhed, og det kunne de ikke, uden at de blev vandet. Og nogen måtte jo vande dem. Folk måtte der være. Døren derovre kom også op ud på aften. Der var mørkt derinde, i det mindste i det forreste værelser. Dybere indefra lød musik. Den fremmede lærte mand synes, den var ganske mageløs. Men det kunne nu også gerne være, at han kun bildede sig det ind, for han faldt alting mageløst derude i det varme lande, når der kun ingen sol havde været. Den fremmedes vært sagde, at han ikke vidste, hvem der havde lejet genboens hus. Man så jo ingen folk, og hvad musikken angik, syntes han, at den var gruelig kedelig. Det er ligesom om en sad og øvede sig på et stykke, han ikke kan komme ud af. Altid det samme stykke. Jeg får det dog ud, siger han nok. Men han får det dog ikke ud, hvor længe han spiller. En nat vågnede den fremmede. Han sov for åben altandør. Gardinet foran den løftede sig i vinden, og han synes, der kom en forunderlig glans for genboens altan. Alle blomsterne skinnede som flammer i de dejligste farver, og midt imellem blomsterne stod en slank, yndig jomfru. Det var som om også hun lyste. Det skar ham virkelig i øjnene. Han lukkede dem nu også så forfærdeligt meget op og kom lige af søvn. I spring var han på gulvet. Ganske sagte kom han bag gardinet. Men jomfruen var borte. Glansen var borte. Blomsterne skinnede slet ikke, men stod meget godt som altid. Døren var på klem, og dybt inde klang musikken så blød og dejlig, man kunne ordentligt falde hen i søde tanker derved.
Men der var dog ligesom en trolddom. Og hvem boede der? Hvor var den egentlige indgang? Hele stueetagen var butik ved butik, og der kunne folk jo dog ikke altid løbe igennem. En aften sad den fremmede ude på sin altan. Inde i stuen bag ved ham brændte lyset, og så var det jo ganske naturligt, at skyggen af ham gik over på genboens væg. Ja, der sad den lige overfor mellem blomsterne på altanen. Og når den fremmede rørte sig, så rørte skyggen sig også, for det gør den. Jeg tror, min skygge er det eneste levende, man ser derovre, sagde den lærte mand. Se, hvor net den sidder mellem blomsterne. Døren står halvt på klem. Nu skulle skyggen være så stil at gå indenfor, se sig om, og så komme og fortælle mig, hvad den har set. Ja, du skulle gøre gavn, sagde han i spøj. Vær så god at træde indenfor. Nå, går du? Og så nikkede han til skyggen, og skyggen nikkede igen. Ja, så gå. Man bliver ikke borte. Og den fremmede rejste sig, og hans skygge over på genboens altan rejste sig også. Og den fremmede drejede sig, og skyggen drejede sig også. Ja, der som nogen ordentligt havde lagt mærke dertil, der havde de tydeligt kunne se, at skyggen gik ind ad den halvåbne altandør hos genboen, lige i det den fremmede gik ind i sin stue og lod det lange gardin falde ned efter sig. Næste morgen gik den lærte mand ud for at drikke kaffe og læse aviser. Hvad er det? Sagde han, da han kom ud i solskinnet. Jeg har jo ingen skygge. Så er den virkelig gået i aftes, og ikke kommet igen. Det er noget kedeligt noget. Og det ærgerede ham. Ikke så meget, fordi at skyggen var borte, men han vidste, at der var en historie til om en mand uden skygge. Den kendte jo alle folk hjemme i de kolde lande. Og kom nu den lærte mand der og fortalte sin, så ville de sige, at han gik og lignede efter, og det behøvede han jo ikke. Han ville derfor slet ikke tale derom. Og det var fornuftigt tænkt. Om aftenen gik han ud på sin altan igen. Lyset havde han meget rigtigt sat bag ved sig, for han vidste, at skyggen ville altid have sin herre til skærm, men han kunne ikke lokke den. Han gjorde sig lille, han gjorde sig stor, men der var ingen skygge, der kom ingen. Han sagde, men det hjalp ikke. Ærgerligt var det. Men i de varme lande, der vokser nu alting så hurtigt. Og efter 8 dages forløb mærkede han til sin store fornøjelse, at der voksede ham en ny skygge ud fra benene, når han kom i solskin. Roden måtte være blevet siddende. Efter 3 uger havde han en ganske tålig skygge der, da han begav sig hjem til de nordlige lande, vokste på rejsen mere og mere, så den til sidst var så lang og så stor, at det halve var nok. Så kom den lærte mand hjem, og han skrev bøger om, hvad der var sandt i verden, om hvad der var godt og hvad der var smukt. Og der gik dage, og der gik år. Der gik mange år. Der sidder han en aften i sin stue, og så banker det ganske sagte på døren. Kom ind, sagde han. Men der kom ingen. Så lukker han op, og der stod for ham sådan et overordentligt magert menneske, så han blev ganske underlig. For resten var mennesket særdeles fint klædt på. Det måtte være en fornem mand. Hvem har jeg den ære at tale med? Spurgte den lærte. Ja, det tænkte jeg nok, sagde den fine mand, at de ikke kendte mig. Jeg er blevet så meget læme og har ordentligt fået kød og klæder,
De har nok aldrig tænkt at se mig i sådan velmagt. Kender de ikke deres gamle skygge? Ja, de har vist ikke troet, at jeg kom mere igen. Mig er det gået særdeles vel, siden jeg sidst var hos dem. Jeg er i alle henseender blevet meget formuende. Skal jeg købe mig fri fra tjenesten, så kan jeg. Og så raslede han med en helt bund kostbare signeter, som hang ved uret, og han stak sin hånd ind i den tykke guldkæde, han bar om halsen. Nej, hvor alle fingrene glimrede med diamantringe. Og det var alt sammen virkeligt. Nej, jeg kan ikke komme til mig selv, sagde den lærte mand. Hvad er dog alt det? Ja, noget almindeligt er det ikke, sagde skyggen. Men de selv hører jo heller ikke til det almindelige, og jeg, det ved de nok, har for barnsben trådt i deres fodspor. Så snart de fandt, jeg var moden til at gå alene ud i verden, gik jeg min egen vej. Jeg er i de allerbrillianteste omstændigheder. Men der kom en slags længsel over mig efter en gang at se dem, før de dør. De skal jo dø. Jeg ville også gerne gense disse lande, for man holder dog altid af fædrelandet. Jeg ved, de har fået en anden skygge igen. Har jeg noget at betale sig den eller dem? De vil bare være så god at sige det. Nej, er det virkelig dig? Sagde den lærte mand. Det er dog højst mærkværdigt. Aldrig havde jeg troet, at ens gamle skygge kunne komme igen som menneske. Sig mig, hvad jeg har at betale, sagde skyggen. For jeg vil nødig stå i nogen slags gæld. Hvor kan du tale således, sagde den lærte mand. Hvad gæld er her at snakke om? Vær så fri som nogen. Jeg glæder mig overordentligt ved din lykke. Sid ned, gamle ven, og fortæl mig bare lidt om, hvorledes det er gået til, og hvad du så over hos genboens der i de varme lande. Ja, det skal jeg fortælle dem, sagde skyggen, og satte sig ned. Men så måtte jeg også love mig, at de aldrig til nogen her i byen, hvor de end også træffer mig, siger, at jeg har været deres skygge. Jeg har i sinde at forlove mig. Jeg kan føde mere end en familie. Vær ganske rolig, sagde den lærte mand. Jeg skal ikke sige nogen, hvem du egentlig er. Her er min hånd. Jeg lover det. Og en mand et ord en skygge, sagde skyggen. Ti, således måtte den jo tale. Det var ellers ganske mærkværdigt, hvor meget menneske den var. Ganske sortklædt var den, og i det allerfineste sorte klæde, lakerede støvler og en hat, der kunne smække sammen, så den blev bare puld og skygge. Ikke at tale om, hvad vi allerede ved. Her var signeter, guldhalskæde og diamantringe. Jo, skyggen var overordentlig godt klædt på, og det var just det, som gjorde, at den ganske var et menneske. Nu skal jeg fortælle, sagde skyggen, og så satte den sit ene ben med de lakerede støvler så hårdt den kunne ned på ærmet, at den lærte mands nye skygge, der lå som en pudelhund ved hans fødder, og det var nu enten af hovmod eller måske for at få den til at hænge ved, og den liggende skygge holdt sig så stille og rolig for ret at høre efter. Den ville nok vide, hvorledes man således kunne komme løs og tjene sig op til sin egen herre. Ved de, hvem der boede i genboens hus, sagde skyggen. Det var den dejligste af alle. Det var poesien. Jeg var der i 3 uger, og det er lige så virkende, som om man levede i 3000 år og læste alt, hvad der var digtet og skrevet. For det siger jeg, og det er rigtigt. Jeg har set alt, og jeg ved alt.
poesien, råbte den lærte mand. Ja, ja, hun er tit eremit i de store byer. Poesien. Ja, jeg har set hende et eneste kort øjeblik, mens søvnen sad mig i øjnene. Hun stod på altanen og skinnede, som nordlyset skinner. Fortæl, fortæl. Du var på altanen. Du gik ind ad døren, og så var jeg i forgemakket, sagde skyggen. De har altid siddet og set over til forgemakket. Der var slet intet lys. Der var et slags tusmørke, men den ene dør stod åben lige for den anden i en lang række stuer og sale, og der var oplyst. Jeg var rent blevet slået ihjel af lys, hvor jeg kom helt ind til jomfruen. Men jeg var besindig. Jeg gav mig tid, og det skal man gøre. Og hvad så du så? Spurgte den lærte mand. Jeg så alting, og jeg skal fortælle dem det, men det er slet ikke at stolte af mig, men som fri, og med de kundskaber, jeg har, ikke at tale om min gode stilling, mine fortræffelige omstændigheder, så ønsker jeg gerne, at de ville sige de til mig. Og forladelse, sagde den lærte mand. Det er gammel vane, som sidder fast. De har fuldkommen ret, og jeg skal huske det. Men nu fortæller de mig alt, hvad de så. Alting, sagde skyggen. For jeg så alt, og jeg ved alt. Hvorledes så der ud i de inderste sale? Spurgte den lærte mand. Var det som i den friske skov? Var der som i en hellig kirke? Var salene som den stjerneklare himmel, når man står på de høje bjerge? Alting var der, sagde skyggen. Jeg gik jo ikke ganske helt ind. Jeg blev i det forreste værelse, i tusmørket. Men der stod jeg særdeles godt. Jeg så alting og ved alting. Jeg har været ved poesiens hof i forgemakket. Men hvad så de? Gik de gennem de store sale alle oldtidens guder? Kæmpede der de gamle helte? Legede søde børn og fortalte deres drømme? Jeg siger dem, jeg var der. Og de begriber, jeg så alting, hvad der var at se. Var de kommet derover, var de ikke blevet til menneske, men det blev jeg. Og til lige lærte jeg at kende min inderste natur, mit medfødte, det familieskab, jeg havde med poesien. Ja, dengang jeg var hos dem, tænkte jeg ikke over det, men altid, de ved det, når sol gik op og sol gik ned, blev jeg så underligt stor. I måneskin var jeg næsten ved at være tydeligere end de selv. Jeg forstod ikke dengang min natur. I forgemakket gik det op for mig. Jeg blev menneske. Moden kom jeg ud. Men de var ikke længere i de varme lande. Jeg skammede mig som menneske ved at gå, som jeg gik. Jeg trængte til støvler, til klæder, til hele denne menneskefernis, som gør et menneske kendeligt. Jeg tog vej, ja, dem siger jeg det. De sætter det jo ikke i nogen bog. Jeg tog vej til kagekonens skørt. Under det skjulte jeg mig. Konen tænkte ikke på, hvor meget hun gemte. Først om aftenen gik jeg ud. Jeg løb om i måneskinnet på gaden. Jeg gjorde mig lang op ad muren, og det kildrede dejligt i ryggen. Jeg løb op, og jeg løb ned. Kiggede ind af de højeste vinduer, ind i salen og på taget. Jeg kiggede, hvor ingen kunne kigge. Og jeg så, hvad ingen andre så. Hvad ingen skulle se. Det er i grunden en nedrig verden. Jeg ville ikke være menneske, der som det nu ikke engang var antaget, at det var noget at være det. Jeg så det allerutænkeligste hos konerne, hos mændene, hos forældrene og hos de søde, mageløse børn. Jeg så, sagde skyggen, hvad ingen mennesker måtte vide, men hvad de alle sammen så gerne ville vide, ondt hos naboen. Havde jeg skrevet en avis? Den var blevet læst.
men jeg skrev lige til personens sjæl, og der blev en forfærdelse i alle byer, hvor jeg kom. De blev så bange for mig, og de holdt så overordentligt af mig. Professorerne gjorde mig til professor. Skrædderne gav mig nye klæder. Jeg er godt forsynet. Møntmesteren slog mønt for mig, og konerne sagde, at jeg var så køn. Og så blev jeg den mand, jeg er. Og nu siger jeg farvel, her er mit kort. Jeg bor på solsiden og er altid hjemme i regnvejr. Og så gik skyggen. Det var dog mærkeligt, sagde den lærte mand. År og dag gik, så kom skyggen igen. Hvorledes går det? Spurgte den. Ach, sagde den lærte mand. Jeg skriver om det sande, og det gode, og det skønne, men ingen bryder sig om at høre slikt. Jeg er ganske fortvivlet. Jeg tager mig til så nær. Men det gør jeg ikke, sagde skyggen. Jeg bliver fed, og det er det, man skal se at blive. Ja, de forstår dem ikke på verden. De bliver dårlige ved. De må rejse. Jeg gør en rejse til sommer. Vil de med? Jeg kan nok have en rejsekammerat. Vil de rejse med? Som skygge? Det skal være mig en stor fornøjelse at have dem med. Jeg betaler rejsen. Det går vel vidt, sagde den lærte mand. Ja, det er ligesom man tager det, sagde skyggen. De vil have grumme godt af at rejse. Vil de være min skygge, så skal de få alting frit på rejsen. Og det er for galt, sagde den lærte mand. Men sådan er nu verden, sagde skyggen. Og således bliver den. Og så gik skyggen. Den lærte mand havde det slet ikke godt. Sorg og plage fulgte ham. Og hvad han talte om det sande og det gode og det skønne, det var for de fleste ligesom roser for en ko. Han var ganske syg til sidst. Det ser virkelig ud, ligesom en skygge, sagde folk til ham. Og det gøs i den lærte mand, for han tænkte ved det. De skal tage til et bad, sagde skyggen, som kom og besøgte ham. Der er ikke andet for. Jeg vil tage dem med for gammel bekendtskabs skyld. Jeg betaler rejsen, og de gør beskrivelsen, og er sådan lidt morsom for mig på vejen. Jeg vil til et bad. Mit skæg gror ikke ud, som det skulle. Det er også en sygdom, og skæg må man have. Vær de nu fornuftige at tage imod tilbuddet? Vi rejser jo som kammerater. Og så rejste de. Skyggen var der herre, og herren var der skygge. De kørte med hinanden. De red og gik sammen, side ved side, forud og bagefter, således som solen stod. Skyggen vidste altid at holde sig på herrepladsen, og det tænkte den lærte nu ikke sådan over. Han var et meget godt hjerte og særdeles mild og venlig. Og der sagde han en dag til skyggen, da vi nu således er blevet rejsekammerater, som vi er det, og vi til lige er vokset op fra barndommen sammen, skulle vi så ikke drikke dus? Det er dog mere fortroligt. De siger noget, sagde skyggen, som nu var den egentlige herre. Det er meget ligefremt og velment sagt. Jeg vil være lige så velmenende og ligefrem. De, som en lært mand, ved vist nok, hvor underlig naturen er. Samme mennesker kunne ikke tåle at røre ved gråt papir, så får de ondt. Andre går det gennem alle lemmer, når man lader et søm gnide mod en glasrude. Jeg har ligesådan en følelse ved at høre dem sige du til mig. Jeg føler mig ligesom trykket til jorden i min første stilling hos dem. De ser, at det er en følelse, det er ikke stolthed. Jeg kan ikke lade dem sige du til mig. Men jeg vil gerne sige du til dem, så er det halve gjort. Og så sagde skyggen du til sin forrige herre. Det er dog vel galt, tænkte han, at jeg må sige de. Og han siger du. Men nu måtte han holde ud.
Så kom de til et bad, hvor der var så mange fremmede, og imellem disse en dejlig kongedatter, som havde den sygdom, at hun så alt for godt. Og det var nu så ængsteligt. Lige straks mærkede hun, at han, der var kommet, var en ganske anden person end alle de andre. Han er her for at få sit skæg til at vokse, siger man. Men jeg ser den rette årsag. Han kan ikke kaste skygge. Nysgerrig var hun blevet. Og så gav hun sig straks på spacereturen i tale med den fremmede herre. Som en kongedatter behøvede hun ikke at gøre mange omstændigheder. Og så sagde hun, deres sygdom er, at de ikke kan kaste skygge. Deres kongelige højhed må være betydelig i bedring, sagde skyggen. Jeg ved, deres onde er, at de ser alt for godt, men det har tabt sig. De er helbredt. Jeg har just en ganske usædvanlig skygge. Ser de ikke den person, som altid går med mig? Andre mennesker have en almindelig skygge, men jeg holder ikke af det almindelige. Man giver sin tjener finere klæder i liberiet, end man selv bruger, og således har jeg lavet min skygge pusse op til menneske. Ja, de siger, jeg har en også har givet ham en skygge. Det er meget kostbart, men jeg holder af at have noget for mig selv. Hvad, tænkte prinsessen, skulle jeg virkelig være kommet mig? Dette bad er det første, der er til. Vandet har i vores tid ganske forunderlige kræfter, men jeg tager ikke bort, for nu bliver det morsomt. Den fremmede synes jeg overordentlig om. Bare hans skæg ikke vokser, for så rejser han. Om aftenen i den store balsal dansede kongedatteren og skyggen. Hun var let, men han var endnu lettere. Sådan en danser havde hun aldrig haft. Hun sagde ham, fra hvad land hun var, og han kendte landet. Han havde været der, men der var hun ikke hjemme. Han havde kigget ind ad vinduerne for oven og for neden, og havde set både det ene og det andet. Og så kunne han svare kongedatteren og gøre antydninger, så hun blev ganske forundret. Han måtte være den viseste mand på hele jorden. Hun fik sådan en agtelse for, hvad han vidste. Og da de så dansede igen, så blev hun forlibt. Og det kunne skyggen godt mærke, for hun var færdig at se lige igennem ham. Så dansede de nok en gang, og så var hun lige ved at sige det. Men hun var besindig. Hun tænkte på sit land og rige, og på de mange mennesker, hun skulle regere over. En vis mand er han, sagde hun til sig selv. Det er godt. Og dejligt danser han. Det er også godt. Men mon han har grundige kundskaber? Det er lige så vigtigt. Han må eksamineres. Og så begyndte hun så småt at spørge ham om noget af det allervanskeligste. Hun kunne ikke selv have svaret på det, og skyggen gjorde et ganske underligt ansigt. Det kan de ikke svare på, sagde kongedatteren. Det hører til min børnelærdom, sagde skyggen. Jeg tror, når min skygge derhenne ved døren kan svare derpå. Deres skygge, sagde kongedatteren. Det ville være højst mærkeligt. Ja, jeg siger ikke bestemt, at han kan, sagde skyggen. Men jeg skulle tro det. Han har nu i så mange år fulgt mig og hørt efter. Jeg skulle tro det. Men deres kongelige højhed tillader, at jeg gør dem opmærksom på, at han har så meget en stolthed af at gå for et menneske, at når han skal være i rigtigt humør, og det må han være for at svare godt, så må han behandles ganske som et menneske. Det kan jeg godt lide, sagde kongedatteren. Og så gik hun hen til den lærte mand ved døren, og hun talte med ham om sol og måne, og om menneskene både udenpå og indeni, og han svarede så klogt og godt.
hvad det må være for en mand, der har så vis en skygge, tænkte hun. Det vil være en ren velsignelse for mit folk og rige, om jeg valgte ham til min gemal. Jeg gør det. Og de var snart enige, både kongedatteren og skyggen, men ingen skulle vide det om, før hun kom hjem i sit eget rige. Ingen, ikke engang min skygge, sagde skyggen. Og det havde han nu sådan sine egne tanker ved. Så var de i landet, hvor kongedatteren regerede, når hun var hjemme. Hør, min gode ven, sagde skyggen til den lærte mand. Nu er jeg blevet så lykkelig og mægtig, som nogen kan blive. Nu vil jeg også gøre noget særdeles for dig. Du skal altid bo hos mig på slottet, køre med i min kongelige vogn og have 100.000 rigsdaler om året. Men så må du lade dig kalde skygge af alderen værd. Du må ikke sige, at du nogensinde har været menneske. Og en gang om året, når jeg sidder på altanen i solskin og lader mig se, så må du ligge med mine fødder som en skygge skal. Jeg kan sige dig, jeg gifter kongedatteren. I aften skal brylluppet holdes. Nej, det er dog for galt, sagde den lærte mand. Det vil jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det er at bedrage hele landet og kongedatteren med. Jeg siger alting, at jeg er mennesket, og at du er skyggen. Du er bare klædt på. Det er der ingen, som tror, sagde skyggen. Vær nu fornuftig, ellers kalder jeg på vagten. Jeg går lige til kongedatteren, sagde den lærte mand. Men jeg går først, sagde skyggen, og du går i arrest. Og det måtte han, for skildvagterne lystrede ham, som de vidste kongedatteren ville have. Du ryster, sagde kongedatteren, da skyggen kom ind til hende. Er der sket noget? Du må ikke blive syg til i aften, nu vi skulle have bryllup. Jeg har oplevet det grueligste, der kan opleves, sagde skyggen. Tænk dig, ja, sådan en stakket skyggehjerne kan ikke holde meget ud. Tænk dig, min skygge er blevet gal. Han tror, at han er mennesket, og at jeg, tænk dig bare, at jeg er hans skygge. Det er frygteligt, sagde prinsessen. Han er dog spærret inde. Det er han. Jeg er bange, han kommer sig aldrig. Stakkels skygge, sagde prinsessen. Han er meget ulykkelig. Det er en sand velgerning at befri ham for den smule liv, han har. Og når jeg rigtig tænker over det, så tror jeg, det bliver nødvendigt, at det bliver gjort af med ham i al stillhed. Det er rigtig nok hårdt, sagde skyggen, for det var en tro tjener. Og så gav han ligesom et suk. De er en ædel karakter, sagde kongedatteren. Om aftenen var hele byen illumineret. Kanonerne gik af, bum, og soldaterne præsenterede gevær. Det var et bryllup. Kongedatteren og skyggen gik ud på altanen for at lade sig se og få nok en gang hurra. Den lærte mand hørte ikke noget til alt det. For ham havde de taget livet af.